Jeg vil sige, at det er ikke blevet lettere, end det var i min tid. For godt nok, så har de efterhånden fået en håb med rådgiver og medarbejdere osv. Men arbejdspresset, det er blevet stadig større. Og ubønhørligheden i omverdens overvågning af, hvad der foregår, den er også taget til. Og jeg synes, det er i dag, der er det efterhånden blevet ret svært for politikere at komme til orde, fordi der er så mange. Altså i min tid, der var de politiske eksperter dengang, det var jo taxachauffører og herrefrisører, og formentlig også damefrisører, det ved jeg ikke. Så nogen bliver jeg jo ikke klippet af. Men det var sådan politiske eksperter. I dag, der er jo en syndflod af politiske eksperter, der fylder alverdens tv-programmer og radioprogrammer, så man en gang imellem føler trang til at skrige, om lad mig for helvede da høre en politiker, der er valgt og skal stå til ansvar for de her ting, i stedet for at høre alle de der ævekatte, der sidder. Men hvorfor er de der, tror du? Jamen altså, de kan jo være mere underholdende. Det er jo mere underholdende at have siddende sådan en eller anden politisk kommentator, der ikke skal stå til ansvar for noget som helst, og derfor kan slynge nogle lidt mere hårdslående ting ud, end at have en politiker, der ved, at han eller hun skal stå til ansvar for det i morgen. Men tror du ikke også, den politiske redaktør eller den politiske analytiker trods alt kan gå ind og sige, det er det her, de mener? Og det er det her, de mener. Jamen, fordi der er altså mange diskussioner blandt politikere, synes jeg, som ser, der ender meget, meget flade. Der er ikke nogen, der har tur at sige noget som helst. Nej, men det ene er måske en følge af det andet. Og det er måske også i høj grad blevet sådan, fordi man efterhånden har en urimelig konkurrence fra dem, der går ud og fortæller, hvad de mener. Altså, hvis der er noget, jeg altid har været allergisk overfor, så er det dem, der fortæller, hvad det egentlig er, jeg mener. Det kan blive fuldstændig fnysende rasende overfor. Der er lige kommet en bog, der hedder De Anstændige, hvor jeg er blevet udråbt til at være anstændig, og det bliver jeg vældig glad for, indtil jeg pludselig opdagede, at det at være anstændig, det er åbenbart blevet noget negativt, i hvert fald i de to ævekattes terminologi. Men der sidder de så, og jeg sidder og bladrer i den. Og de sidder og har alle mulige idéer om, hvad jeg tænker og hvad jeg har i scene. Ja, det er til at brække sig over. Og det var der altså ikke så meget af tidligere. Hvis der var nogen, der på den måde prøvede at bryde grænsen til normal journalistik, og så begyndte at gå ind og være kommentator på den måde, oven i købet, sandsiger og så videre, så havde de da fået nogen over snotten. Til gengæld, så var der måske også politikere, der havde lettere ved at få sagt, hvad de mente. Og det kan være, det tror skubbet lidt i baggrunden af, at du har fået den her mangfoldighed af kommentatorer. Jeg synes, det er lidt ulideligt. Hvad skal der til, tror du, for at man kunne undgå det? Er det noget, politikerne kan tage ansvar og gøre noget ved, eller er det tv-stationerne og mediehusene, eller hvem skal gøre noget? Altså, jeg synes måske nok, at mediehusene burde interessere sig lidt mere for sådan mere gedigen politisk reportage end alt det andet. Men de har jo en bestemt konkurrencesituation, så synes jeg, at politikerne måske i højere grad skal trække nogle grænser. Altså, jeg forstår for eksempel ikke, at man tillader, at Christiansborg efterhånden er blevet befolket af alle mulige tv-stationer, radiostationer og trykte medier, der fylder så meget på gangen af de politikere, der skal gøre deres arbejde derinde, de dårligt kan være der. Og det er så noget, der hedder åbenhed og my foot. Altså, det er fuldstændig taget overhånd. Jeg kan huske, da min datter kom og fortalte, at der var en eller anden journalist fra Ekstrabladet, der stod inde på hendes kontor og rodede nogle papirer. Da hun kom forbi, så sagde jeg, så ringede du vel efter politiet? Nej, det måtte man ikke. Hun har også været ude for, at nogle af de typer der har været hen og stjæle hendes skraldespand derhjemme og lave en historie ud af indholdet. Jamen, man skal ikke finde sig i de ting. Man skal trække nogle grænser. Og der synes jeg, der bør det nok begynde inde på Folkestyrets arbejdsplads. At der skal trækkes nogle grænser. Det skal ikke være sådan, at journalister kan jagte en politiker ned ad gangen og masse ham eller hende
op i et hjørne og stå der med mikrofoner og kameraer. Det er for uværdigt. Men skal det så være sådan, at politikerne kan sige, nu vil vi ikke tale med lige præcis det ene medie, som man jo også har set eksempler på inden for de sidste år? Det har jeg også gjort, altså, mens jeg var minister, der boykottede jeg Ekstrabladet. Det var de vildt farvet over. Men og der var en gang, hvor jeg var fungerende statsminister. Ved pressemødet, så kom Ekstrabladets journalist og satte sin båndoptager frem, så sagde, inden vi starter, lige slukke den båndoptager, så du kan tage den væk. Og de så farvet ud alle sammen, indtil jeg sagde, jeg har læst de Ekstrabladet, de vil boykotte politikerne i den her måned. Sådan en kampagne kørte de, nu boykotter vi politikerne. Så kan vi da ikke ødelægge det for dig på den måde. Hun blev meget sur og gik med sin båndoptager, men ja. Jo, selvfølgelig kan man sige, der er en journalist, jeg ikke vil tale med. Ligesom i sin tid, der var der nogle journalister, jeg ikke ville interviewes af på optagelse. Det skulle være på live-tv. Der var så en gang, og det er sådan en situation, jeg mindes med glæde. Det er ham der, Stig Andersen. Han var sådan en hårdt slående interviewer. Det var ham, der lavede det berømte interview med trafikminister Knud Østergaard, hvor han spørger ham, hvad skal vi med Storebæltsbroen, og det han klipper ud af det, det er så, ja, vi skal have frisk mælk til hovedstaden. Det tror jeg, alle mennesker kan huske i dag. Og selvfølgelig sagde Knud Østergaard ikke sådan. Han havde siddet og fortalt det hele og det hele, og til sidst, kan vi ikke få flere eksempler? Kan vi ikke få flere? Og så får der en djævel i Knud Østergaard, der havde en meget fin humor, og så siger han, ja, så kan vi jo også få frisk mælk til hovedstaden. Klip, det var så det, der blev bragt. Altså, den slags eksempler findes der jo mange af. Nå, jeg sagde, den slampert vil jeg ikke interviewes af. Så skulle der laves et eller andet stor udsendelse om noget. Det var ham, de blev sendt til at lave det. Jeg sagde, jeg vil kun, hvis det er live. Jeg vil ikke klippes i. Jamen, det kunne ikke lade sig gøre af alle mulige grunde. Kan vi så lave det live on tape, som det hedder? Det er i orden. Men der bliver ikke klippet i det. Nej, nej. Nå, vi sidder, som vi nu sidder. På et tidspunkt, så haler han sådan et stort papir frem til et skrevet, rækker det frem til mig og siger, jeg vil gerne have en kommentar. Hvad siger du så til det her? Jeg siger til ham, du skal ikke stikke et papir, jeg ikke har haft lejlighed til at se på forhånd op i næsen på mig på den måde. Det har jeg ikke haft lejlighed til at studere. Det vil jeg ikke kommentere. Så siger han, så klipper vi det ud. Nej, det gør du ikke. Hvis du klipper i det, så rejser jeg mig og går nu. Vi fortsætter. Så fortsatte vi, og det blev udsendt. man skal ture trække nogle grænser, og man skal også ture sige til en fotograf, hvis man ikke vil fotograferes nedefra. Det er blevet meget nærmest... det er det de største sådan statements. Ja, den kan du se på YouTube. Det. Desværre den, du ser på YouTube, den er filmet heropfra. Der ser du ikke den fotograf, der ligger dernede og filmer. Vi skal få det rigtige klip et sted. Men hvordan synes du ellers, medierne sådan i det store hele har behandlet dig som politiker? Altså, jeg har mange eksempler på... Jeg er blevet så ophidset, så jeg i en situation har troet en journalist med bank, mens jeg var minister. Og lang tid derefter, der så han skræmt ud, hver gang jeg nærmede mig. Jeg havde virkelig sådan lyst til at tvære ham ind. Men bortset fra det, så tror jeg sådan ikke, at jeg fik dårligere eller bedre behandling end så mange andre. Jeg havde den fordel frem for mange af mine politiske kolleger. Jeg vidste jo lidt om, hvordan det fungerede, ikke sandt? Jeg vidste, hvordan du kan sige en sætning på sådan en måde, så det er umuligt at klippe i den. Fordi hvis du trækker nogle ord sammen, så kan du ikke klippe i den. Og hvis du tænker det grundigt igennem, så kan du på den måde sørge for at få hele dit budskab igennem, hvor de ellers sidder der og klip. Så der var der mange fordele, jeg havde. Vi lavede et interview tidligere med Arne Melchior, der siger, at han synes i dag, at der er blevet alt for meget fokus på følelser og familie. Vi skal tilbage til det taktiske. Ja. Er du enig med ham i det? Ja, altså sådan det personlige, det fylder meget. Men det er politikerne også altid selv været dygtige til, fordi så kan du komme til at snakke om noget andet. Men medierne skulle jo også i virkeligheden beskytte sig lidt imod politikerne. Jeg husker netop Melchior, der gik der den der
gode vittighed, som jeg ved, han selv lå højst af, at hver gang en journalist så Arne Melchior, så satte han i løb. Men det lykkedes en gang imellem Melchior at fange ham.